Vi er tilbage, og vi skal spille en ny omgang. Vi skal ikke spille Woodcraft den her gang. Nu må jeg ikke se private arkiver. Vi skal spille det her. Ej. Det er en verden. Det er en privat verden. Den gider vi ikke spille på. Skal vi åbne noget? Skal vi lave en ny? Skal vi det? Det skal vi da. Kreativ eller svar? Survival, selvfølgelig. Hvad synes I verden? Hvad synes I verden skal hedde? Vi skriver den lige. Den skal lige hedde ny. Den skal lige hedde hvad skal den hedde, Ras? Et eller andet. 3. Et hvad? Nørderne 3. Og kom til at gå ind på den. Den hedder så 7. Den kalder vi så for 7. Og jeg synes, I skal skrive i kommentarerne, hvad I synes, den skal hedde. Hvad synes I, at vores verden skal hedde? Ja, det synes jeg, har vi så skrevet, hvad den skal hedde. Ja, man kan godt om det. Den skal hedde. Og det starter med at være Rasmus, der spiller. Han spiller lige 5 minutter, så spiller jeg lige 5 minutter. Så tror jeg, vi er slut. Det skal 20 minutters video. Okay. Hvad sker der der? Den lækker. Nej. Prøv at tage et andet træ. Hvad sker der for træerne? Men faktisk, så tager vi sgu lige en ny. Skal også noget, hvad den skal hedde. Det skal hedde Nørderne 3. Nørderne 3. Jeg skriver. Kom nu. Der skrev du Nørderne 2. Whatever. Du skrev Nørderne 3. Nå, vi prøver lige igen. Den anden verden, den buggede. Så vi starter en ny verden. Bucket. Og det er en god verden, hvor der er mange læder. Og Rasmus, du skal op til noget læder nu. Nej. Det er da vigtigt. Jeg kan sgu ikke nakke dem endnu. Jeg gider sgu ikke bruge en snedverden. Det kan jeg sgu ikke. Black Spikes. Nå, op til at spørge noget af den der. Nu! Yes, det virker. Det er fedt. Motherfucker. Og det er også... Penge. Det juletræ var godt nok lille. Det var Rasmus viskede også. Vi snakker lige lidt privat. Det kan sgu da godt høres. Whatever. Kæft en god speedverden. Men har kæft en møgverden. Spring ned på det der træ. Så kan vi lege Tarzan på træerne. Det kunne være fedt. Ui! Så skal vi lave Tarzan. Wow, yeah. Tarzan. Gummi Tarzan. Folkens. Men jeg synes, vi skal have et spørgsmål. Fordi at, jeg kan godt lide at spille alle spørgsmål. Og så skal I så ligesom svare. Jeg skal ikke nogen mening. Jeg skal lige tænke over det. Hvorfor fanden er der kun snedverden? Jeg hader snedverden. Du kan da bruge... Nej, det